Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video inde fra Prank Wars. Jeg er lige nede om mine folkens, for jeg skulle skræmme lidt ressourcer til næste video. Det er nemlig sådan, at jeg var løbet tør for jern, og tænker, åh nej, ved du, så må jeg altså lige hellere hoppe ned om mine, for vi skal nemlig bruge en masse jern til noget, jeg skal bygge i den her video her. Og så tænker jeg, okay, så kommer der lidt guld og sådan noget, ikke tosset, vi kan lige tage vores pirathat på her, så vi kan ligesom, hvad har det, have plads til det guld i vores inventory. Men prøv at se, hvad jeg støtter ind i her. Der er der lige noget bedre diamond over. Ikke tosset, og lad os se, hvor mange er der. Der var vist kun én, eller hvad? Vi kan lige smide en redstone torch, men det fik vi to af. Nå, øv. Jeg var ellers lige håbet på, at vi kunne lige vise, at vi har fundet en masse diamanter. Nå, men sådan det. Men ved du faktisk, vi skal simpelthen op for min nu, for jeg er blevet færdig med min, eller næsten. Jeg kunne godt lige tænke mig at få lidt guld med, for guld og jern, der kan man aldrig få nok af. Heller ikke diamanter. Selvom vi har fået en hel stack af Jylix, så det er jo selvfølgelig ikke tosset. Øj, der er lige noget mere jern her. Damn, okay, vi får der masser af jern. Men det er sådan, folkens, at jeg kunne godt tænke mig, at vi skal til at lave noget mere business herinde på serveren. Altså, vi skal tjene nogle penge. Og i den anledning, så tænker jeg, ved du hvad, vi skal da have lavet et shop district. Altså, vi skal have lavet et område, hvor folk kan komme og have nogle shops. Og ved du hvad, i sidste season, der var det jo MC Kid Pro, der ligesom stod for det. Så hvorfor skulle det ikke være os i den her season her? Nu er der jo ikke nogen andre, der har gjort det. Så ved du, jeg tænker, vi skal være de hurtige derude til at skulle lave det her shop district her. Og ved du, jeg har også tænkt på, vi skal jo selv tjene nogle penge. Så udover at vi skal udleje de her forskellige boder her, hvor folk de kan få lov til at have en shop. Nogle forskellige... Vent, er der kommet en netherportal der? Ej, hvor mærkeligt. Det, ser... det er da lidt et træls sted. Ved du, den ødelægger i hvert fald bare lige kanten af her. Sådan der. Sådan der. Det giver vi ikke af. Vi kan ikke have, at der skal være sådan en stor netherportal der. Men jo, det vil jeg sige, altså vi skal selvfølgelig tjene nogle penge på, at folk de kommer og leger de der boder af os. Men vi skal også have vores egen bod. Og derfor tænker jeg, ved du, noget alle spillere kan bruge, uanset hvor langt de er henne på serveren, det er mad. Så vi skal have en, hvad kan man sige, en slagter, et bageri, et eller andet, en madbutik i hvert fald. Og jeg skal lige se, hvor har vi electric furnace, det har vi der. Putter vi lige noget, en masse jern over. Og så de andre årsager, vi lige har mine, dem putter vi ind i kisten der, whoopty whoopty. Sådan der. Okay, men jo, vi skal selvfølgelig have lavet nogle ting her, og det er nemlig sådan, oh, vi har fundet tin, er det cool. Men jeg kunne godt tænke mig at lave sådan en farm, og nu kan vi lige hurtigt hoppe over til Mr. Spyplan, fordi det ham kommer vi til at skulle have en lille smule at gøre med i den her video her. Det er nemlig sådan, at jeg kunne godt tænke mig at få lavet, nu skal jeg se, om vi finder Spy, der. Jeg kunne godt tænke mig at få lavet nogle svævende øer i spawn, så folk skal være deres ø, for så kan man godt se, at det er mig, der har fundet bedre shop district. For jeg har jo det med øerne. Og derudover, da jeg var over i hans base og kiggede lidt, så fandt jeg den her maskine, der hedder en farmer. Og jeg har simpelthen været inde og smidt brændstof for den. Jeg skulle se, hvordan den fungerer. Og jeg synes, den fungerer mega godt. Den kan farme sådan en mega stort område her af sig selv. Og den hover det selv, og den putter selv seeds, og den samler selv tingene ind. Og det synes jeg er mega smart. Jeg ser, der er ikke nogen ting hernede, eller vel? Det tror jeg ikke. Jeg skal se, hvor er midterpunktet. Om der er sådan noget et eller andet til at samle op. Lad os lige tjekke. Det ser ikke sådan ud. Nej, okay, der er tomt nedenunder. Fedt, så hvis jeg placerer den her, så burde den selv hoede og plante seed. Kan den ikke godt finde ud af det? Eller skal den lige have, hvis vi lige putter lidt sticks i? Sådan der. Nå, det kan den måske ikke. Hvad hvis jeg hoeder det for den? Skal vi prøve det? Hvis jeg hoeder det, sådan der, hoeder det for den, planter den så selv et seed. Det burde den altså gøre. Jo, det gjorde den der. Okay, så den gad måske ikke lige hoe. Men den burde i hvert fald godt selv kunne høste og plante seed, så længe den får strøm. Så derfor skal vi lave sådan en farmer en her. Det var det, så skal vi have lavet en furnace generator her. Men vi skal lige hurtigt tilbage til vores base. Og lige inden vi kommer alt for godt i gang med at skulle bygge den her maskine her, så vil jeg lige hurtigt tage videoens random subscriber, som i dag er Nicolas. Og hvis du kunne tænke, at vi ligesom Nicolas, der kommer op og bliver videoens random subscriber lige her, så skal I bare hoppe ned under den video her, tryk på subscribe og tryk lige på klokken, når I gang. Det var i hvert fald mega nice. Men I kan se, jeg har været lidt på forkant. Jeg har allerede bygget den her, hvad kan man kalde den, furnace generator her. Og så også bygget sådan en atomic reconstructor. Og den her atomic reconstructor, den skal vi bruge til at lege med noget iron. Se, nu tager jeg lige en masse iron, fordi hvis vi går ind og søger på sådan en farmer her. Sådan der. Der kan I se, jeg skal bruge 4 af sådan nogle blocks, der hedder Inari Crystal Block. Og Inari Crystal, der skal vi bruge sådan nogle krystaller her. Og den her, den er mega cool. Så ved du, jeg tænker lige, vi putter resten af vores sticks op til brændsel. Det tager den her oven her, og ligesom laver om til, ja, energi. Og så får den her energi. Så ved du, hvis jeg tænder for den, er I klar? Bum! Så skyder den med laser, den her. Er den ikke mega cool? Og den bliver bare med at skyde med laser en gang imellem, så længe jeg har den tændt. Der burde komme en laser lige om lidt igen. Eller skal jeg bare stå og tænde den her? Åh, oh, ja, der er en lille smule serverlag. Nå,
Men I kan se, den kan simpelthen skyde sådan en laser ud, og hvis jeg smider, jeg ved ikke, hvor meget iron kan jeg smide, smider en god bunk der, så sætter den her laser afsted, og se, så får jeg lavet om til krystaller. Så jeg smider lige resten af mit iron der, sådan der, så får jeg dem lavet om til sådan nogle krystaller her, og det ved jeg faktisk, det kan vi altså også gøre med diamanter. Det kan vi også gøre med diamanter. Og også redstone, tror jeg, kan man også gøre, så får man sådan noget redstone. Så ved jeg ikke, skulle vi lige prøve at lave... Vi kan lave fire. Vi laver fire diamanter om, for så kan vi få en bedre økse og en skovl. 3, 4 diamanter. Og lad os prøve at trykke sådan der. Whoopski! Så får vi Diamond Crystal. Jeg ved, det er noget, Miss Spyland har haft i lang tid. Men det er faktisk godt for mig nu, hvor smart det egentlig er. Og selvfølgelig skal Miss Spyland ikke bare kunne løbe rundt med alt æren for sådan nogle fine krystaller her. Så skal vi se. Er det ikke bare normale her? Skal vi se. Up til krystal. Det er det. Diamond Crystal X. Den skader lidt mere. Og den har meget mere durability. Jeg ved ikke. Ja. Jeg tror cirka det er det samme. Jeg ved ikke om den er hurtigere til at smadre. Men i hvert fald. Vi får nogle fine krystal tools her. Så det er rigtig fedt. Og lad os se. Vi har vores toolkist her. Så det der rører Diamond X'en ind. Og vores diamanter og lidt andre ting. De rører også derind. Super. Nå. Men vi skal lave den her farmer her. Vi kan lige gå ind og kigge. Vi skal bruge 4 seeds, det har vi i hvert fald på os. Så skal vi bruge en iron casing, havde jeg ikke lavet sådan en. Det havde jeg også lavet i forhånd. Så skal vi bare lave 4 af de her krystalblokke her. Spørgsmålet er, om vi har nok til det. Det har vi ikke. Vi mangler 8. Vi mangler 8 krystaller. Så skal vi bare hente 8 stykker jern hernede. Det var 7 og 8. Sådan der. Ved du, vi smider lige hurtigt 1, 2, 3. Sådan der. Med de 6 stykker der. Og så skal vi hurtigt op igen. Den er altså ret cool, den her Atomic en her. Jeg synes faktisk, det er rimelig vildt, det der med, at man kan lave for eksempel sådan diamanter om til krystaldiamanter. Altså, diamanter er jo allerede i forvejen sådan rimelig gode, så man kan lave om til krystaldiamanter. Det er rimelig badass. Nå, men der skal vi ikke lige sådan der. Whoopski, another crystal. Og ved du, så kan vi bare gå ind på den der farmer og trykke der, og så mover den det ind. Whoopsi. Så har vi en farmer. Vi skal lige have lavet en hoe. Har vi allerede en. Skal vi se her, vi har to stenhoves. Kan vi ikke lige, hvis vi bare lægger dem sammen, så vi slipper for at skulle bruge vores gode icemans på bygningen. Men lad os se, vi skal simpelthen have bygget en farm et sted. Og hvis vi lige tager noget jord med, så skal vi også lige have noget vand med. Vi burde have en spand eller andet. Der er en spand med vand i. Perfekt. Og lad os se her, så skal vi have en masse brændsel. Jeg tænker, skal vi ikke bare nuppe noget af det der kul, jeg lige har noget af mine. Det kan vi godt undvære. Så ser vi den her Atomic Reconstructor, den lærer vi altså bare lige stå der. Den skal vi ikke bruge til noget. Så den, nu nåber vi den her furnace block med. Men så skal vi selvfølgelig have lavet sådan en farm der. Og den farm, hvor vil det være bedst at lave den? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Men jeg tænker bare, at vi lige bygger os lidt ud for øen her. Så jeg tænker, ligesom skyblock der, så bygger man bare lige sådan nogle cobblestone veje ud. Det her det er nok midlertidigt, indtil vi finder på et... Ja, et lidt bedre design til, hvordan den her farm den skal se ud. Okay, ved du, vi skal næsten lige hurtigt lave nogle fakler. Haps, haps. Sådan der, okay. Det duer nemlig ikke lige, der kommer en masse mobs. Okay, men jeg skal se om den her, farmer, den sætter vi der. Så skal vi sætte den her furnace generator bagved. Og lad os se her, hvis vi putter seeds ind her, hoe ind her og hay ind her. Så skal vi selvfølgelig bare lige have noget brændsel i den her. Hvis jeg putter noget kul ind, det burde være fino. Ja, og så får den strøm den her. Lad os se her. Hvad hvis jeg lige hjælper den med at hoge det her? For det var det, som vi fandt ud af, den anden ikke kunne finde ud af. Hvis jeg hoger der, planter den selv seeds, det gør den sørme. Ej, hvor fint. Ved du, så begynder vi bare lige at bygge den her farm større. Det synes jeg er fedt, det her, folkens. Vi skal næsten også lige have noget vand. Men den hoger nu. Vent, den har ikke engang en hoe i sig. Vi putter lige en hoe ind i den, så hjælper den lige, tænker jeg. Sådan der. Lad os se, men vi skal nok lige have noget vand et sted. Så vi tænker, at vi smadrer den her. En blok der. Sådan der, fordi at vand, det kan sådan sprede sig 4 bloks ud til alle sider. Så hvis vi gør sådan her. Kan den herude? Det er jeg spændt på. Det kan den godt. Jamen, så er det fantastisk. Lad os se, de 4 bloks der. Så skal vi lige have en tak med ud til den her side også. Og nu løber vi sørme tør for jord. Vi kan lige hurtigt hente noget mere jord. Det er fedt, fordi så betyder det, at vi kommer til at kunne have en automatisk madfarm. Og det er jo godt. Men jeg tænker også, at vi skal have lavet en automatisk dyrefarm. For vi har faktisk fundet en maskine, der kan gøre, at den parer dyr med hinanden. Og så slår den nogle af de andre dyr ihjel. Det lyder en lille smule barsk, men
hvad kan man sige, det er en automatisk dyrefarm, og det er rimelig cool. Og jeg skal se om, nu stopper den ikke vel. Jeg ved ikke, kan den ikke tage et større område, hvis vi lige hurtigt hjælper den med at hoge. Lad os se, hvor bliver hovedet der. Sådan her, hvis vi lige hjælper den med at hoge, sådan der. Så kunne det være, jeg ved ikke, det er måske også en lille smule serverlag. Så kan være, at den gad at plante de der resterende seeds der, eller så måske bare fordi den ikke kan tage et større område. Det kunne godt tænkes. Nå, men i hvert fald, jeg tænker lige hurtigt, vi laver sådan en sådan bedre kant der. Jeg smadrer lige den der ind der. Hops. Og så skal vi bare lige have en torch op der. Hvad er det, hvis vi sætter os lige den der? Oh, nej, det skulle ikke være jord. Det skulle være cobblestone. Sådan der. Whoopski. Og så betyder det nu faktisk, at vi har fået en automatisk farm her. Det var da lidt mærkeligt, at den ikke lige gad at plante de sidste seeds der. Ved du, så hjælper vi den bare lige lidt på vej. Den er ikke sådan sindssygt funktionel, men altså, det er nok fordi, den løber tør for seeds. Det er jo derfor, at den ikke planter. Det er, okay. Jeg er ikke for klog. Ved du, lad os lige prøve at kigge i kisten her. Vi har sørme en god shed seeds der. Så lad os lige gå ud til den maskine her. Og putte nogle seeds ind i den. Sådan der. Og passer. Nu begynder den at plante. Hvis vi er heldige. Kom nu. Maskine, jeg ved godt, at vi ikke har været så gode venner. Men come on. Der er ikke så mange. Der er mange af de fire fælder. Ja, nu planter den. Perfekt. Du får lige en møsser. Nej, det får den desværre ikke. Men vi sætter en fakkel der. Og så burde nu den her farm være lyst op. Vi kan lige godt bare lige lave en kant rundt her. Så den er lidt indelukket. Det tænker jeg, det kunne pynte en lille smule. Selvom det er bare noget gråt cobblestone. Så synes jeg stadigvæk, at det er, jeg må sige, meget fint det her. Nu når vi ligesom har lavet den her farm, jeg skal lige hurtigt prøve at vise jer, hvordan den høster tingene. For det har jeg ikke lige vist jer endnu. Hvis vi lige nupper nogle bones. Det har vi heldigvis en hel stack af. Det var godt nok mange bones, vi egentlig har. Men lad os se her. Kan vi ikke lave dem til bone med? Sådan der. Og prøv at se her, hvis jeg lige går rundt og giver den gas med noget bone meal her, så høster den det. Kan I se det? Se, okay, hvis jeg lige sådan, ja, hvis jeg lige får gjort nogle forskellige stykker klar, så kan I se, det der det er klar, det her seeds land på jorden, det er fordi jeg selv kom til at højreklikke på dem. Så burde vores maskine, nu kommer jeg til at trykke på det der, så burde vores maskine selv gå ind og høste det. Hvis den altså lige kommer lidt i gang, ikke? Kommer nogle maskiner. Yes, nu går den i gang med at høste. Perfekt. Okay, jeg synes den er en lille smule langsom, men altså fair nok. Den virker da. Og så hvis jeg bare har den her chunk level på herover i mellemtiden, så ved at den her den bare står og tændt, så burde den blive fyldt med, hvad hedder det, weed. Og så alt det her weed, det kan vi tage, og så kan vi gå ind og, hvad hedder det, bruge det til brød, og så kan vi sætte det til salg i vores shop. Men vi skal lave en lille aftale med Spireplan. Jeg tænker, vi skal lave sådan en her, en book of, eller book and quill. Så vi skal simpelthen lige skrive en lille besked til ham. Jeg skal se, har vi nogen fjer? Har vi nogen fjer? Det ser faktisk, jeg kan være rib bone, okay, sygt nok. Men lad os se, vi har sådan en ink sack, men vi mangler simpelthen lige en fjer. Men vi burde have en bog et eller andet sted, hvis jeg lige kigger mig lidt rundt. Jeg skal faktisk have lavet sådan et ME-system der snart. Jeg har jo gjort lidt klar her og noget, men der er nogle items, der er lige lidt svært at finde. Men jeg skal nok få lavet snart, så vi kan få et lidt mere organiseret kisterum. Men en bog, det har vi der. Vi har en masse bøger der. Det er nemlig sådan, at vi skal skrive til Mr. Spireplan, om man ikke godt kunne tænke sig at lave sådan nogle øer til os. Fordi at han har noget Batonia-magi. Det er rimelig fancy. Og så, vi kunne næsten også have lavet en gulerodsfarm. Det kunne vi faktisk. Men jo, han kan lave sådan nogle svævende øer der. Så han vil jo simpelthen kunne hjælpe os med at få skaffet sådan nogle mega fede øer der. Så derfor skal vi lige have skrevet en lille besked til ham, om man ikke godt kunne tænke sig at lave noget business med os. Altså han slår os, hvad kan man sige, slår sig sammen med os. Så derfor tænker jeg, at hvis vi splitter de penge, altså hvis der egentlig kommer med 10 diamanter, så er der 5 til os hver. Altså så deler vi halvdelen af det, vi får. Og nu fik vi fik ikke engang 4, vi fik bare rå kylling. Og vent, der er en kylling mere. Vi smadrer lige det der. Og slam, der fik vi også bare kylling. Nå, men så prøver vi at smadre den med vores hakke. Der fik vi en fjer. Nice. Okay, cool nok. Vent, hvad sker der for det her? Er det en halv ø? Vent. Ja, okay, jeg har 100 pp med Spireplan i gang. Det er jo lige præcis det her, jeg snakker om her. Prøv at se her. Det er det her med, at han kan tage øer op og jorden. Det er sindssygt smart. Og ja, hvis vi kan okay, den her ø, den er godt nok også stor. Hvis vi kan få nogle lidt mindre øer, det burde han godt kunne. Det håber jeg i hvert fald. Så kan vi på den måde få nogle små øer, og så skal vi nok bare lige hurtigt have lappet hul til hernede. Men så kan vi få nogle små øer op i luften der, og så kan folk, de kan komme
og lege dem af os, og så kan de bygge deres shop. Men lad os se, hvis vi lige hopper ned her, nupper en book and quill, sådan der, eller vi laver lige en, så tænker jeg lige hurtigt, at jeg skriver den, og så kan vi prøve at hoppe over til Mr. Spyplant med den, og så kan vi se, hvad han siger. Vi hopper over til Mr. Spyplant nu, og jeg skal næsten lige prøve at læse den her bog for jer. Prøv at se her. Vi ligger den her bog hos ham, og i den der står der: "Hey Spy, jeg har en businessplan. Hvis du kan lave nogle svævende øer ved spawn, så kan vi sælge dem til shops. Vi deler 50-50 mellem hinanden af salget." Og så skriver jeg her: "Jeg håber du har lyst, men lige sådan fest dem." Bum. Så lad os håbe, at Mr. Spyplant han kunne være interesseret i at lave sådan en lille samarbejde her. Og vi nupper lige hurtigt et af de her træer her, så vi lige hurtigt kan lave en kiste og nogle skilte. Og så må vi se, om Mr. Spyplant han har lyst. Og selvfølgelig har han lyst. Altså, hvem har ikke lyst til at lave en lille smule money? Altså, prøv at høre, det er nogle nemme diamanter, han kan komme til at tjene. For jeg tænker, at vi skal sælge de der plots for diamanter. Så du ser, vi laver lige en kiste og et skilt. Sådan der. Upske. Og så flyver vi lige herover. Og lad os se, der er hans base. Så hvis vi sætter den lige her, så skriver vi, så laver vi skilt her. Og så skriver vi til Mr. Spyplant. Til Mr. Spyplant. Upske. Og så se, så putter vi den ind her i kisten. Og så lad os håbe, Mr. Spyplant er løst. Men i hvert fald, jeg vil sige tusind tak, hvis I er med på den her video. Hop lige ned og smid et like og skriv en kommentar, hvis I kunne tænke at se nogle flere af de her Prankos video her. Og hvis I har nogle gode idéer til nogle maskiner, som vi skal have lavet i fremtiden. For eksempel den her madmaskine, vi lige lavet, som er mega effektiv. Hvis I har nogle andre fede maskiner, jeg skal prøve at lave, som der kan gøre vores, sådan, hvad kan man sige, min base, eller vores base, endnu federe, så skriv ind i en kommentar med det. Men ellers må I bare have det mega fedt, indtil vi ses næste gang. Ha' det godt, folkens. Hej hej.